Sidder du og mangler billige og sikre FIFA-coins, så tjek billigefifacoin.dk ud og brug rabatkoden FIFAQUACK og få 5% rabat. Lige nu er der en giveaway i gang med Team of the Season Storage, der vil være link nede i beskrivelsen. Lo. Se den pakke der. Se den pakke. 100k pakken. Den skal da åbnes. Så lad os da. Ej, vi beholder den her på. Den tror vi kan hjælpe. Den må give hjælp. Kom så. Hvad gør vi? Vi laver nosepack. Skipper. Okay. Valdez. LOL. Det var så den gode pakke. Ja. Yeah. Tak fordi du så med. Og ja. Så må vi jo satse på, at der kommer flere 100.000 pakker, som jeg kan åbne. Ved de andre timer for season. Så ja. Vi ses.